fordi du laver de der øjne. Det er fordi han laver de der øjne. Det er dødende til. Og hvad finder man det som bag? En nød, fordi smager er over det. Filmer du? Fik jeg perform? Viser din sexiness. Ja, det er efter det der, så er der sexiness. Hvordan? Vi starter. Hvorfra? Vi skal synge. Jose, du skal synge. 2. Step side. Det gør vi ikke. Nej, jeg kan jo ikke sætte lov til det. Og det er for skillerne ikke. Hvor er den bare en lort? Jose, du er en lort. Du er en lort? Det er muld, der blev lagt på Mulles hoved. Det er Minnie Mouse med den der sløjfe på. Hold nu op, altså. Buffalo, drik ud, altså. Buffalo. Hvornår er det, man må lave rent? Nå, hvis du holder min hår, når jeg brækker mig, vil jeg have fået. Nej, hvor er du bare russiperende. Det gør vi til fest sammen. Ja. Hvem brækker sig? Jeg er ude at tisse, når der sidst. Hun må ud og holde din tissemand. Kom så, du kan godt tisse. Kom nu, kom så. Kom så. Nej, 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 nej.